Ja, så stod klokken 11. Velkommen til bryllup her i byrådssalen i Aabenraa. Mit navn er Karin Østergaard Jensen, og jeg er ansat som giftefoged i Aabenraa Kommune. Vi er samlet her i dag, fordi vi overfor den borgerlige myndighed er blevet oplyst, at Helge Justesen og Krigt Eda Holmdam agter at indgå ægteskab med hinanden. Alt det, der efter loven skal påses, for inden en vielse må foretages, er blevet iagttaget, og derfor kan jeres ægteskab nu gennemføres. Det er et meget højtideligt øjeblik i dag, hvor I indgår ægteskab med hinanden. Ægteskabet som samlivsform har eksisteret meget længe, og det er en god måde at leve sammen på. Denne ramme for et samliv bygger på kærlighed mellem mand og hustru. Den bygger ligeledes på et dybtfølt løfte om at holde fast i hinanden, om at vise tålmodighed med hinanden, og at hjælpe hinanden og bære hinandens byrder. I den anledning vil jeg gerne udtrykke håb og ønsker om, at det ægteskab, I nu står over for at indgå, og bære præg af lykke og tilfredshed igennem hele livet. Som dette steds myndighed påhviler det mig samtidig i statens navn at give jer tilsagn om alle de rettigheder, der følger med et lovligt ægteskab.